Velkommen til det her modul, der hedder Peace and Love. Det hedder Peace and Love, fordi vi skal snakke omkring skader. Det skal jeg nok vende tilbage til lige om lidt. Skader er noget af det, vi allerhelst vil undgå. Samtidig så er det også en nærmest uundgåelig ting, hvis vi træner noget målrettet og hårdt. Og ikke mindst, når vi har noget, som er meget ensidig i belastning, som man må sige, at håndstand er. Jeg håber inderligt, at du når igennem hele det her forløb uden nogen form for skade. Det kan være, at du har en praksis ved siden af, som øger risikoen for, at du får en overbelastningsskade. Eller det kan være, at du får en akut skade, fordi du laver et eller andet uheldigt og kommer til skade med noget af det, som du skal bruge i den her praksis. Noget af den del af din krop, som du skal bruge i den her praksis. Hvis du skulle være så uheldig at løbe ind i noget, hvor du får en skade, så vil jeg gerne sikre mig, at du har fået i hvert fald et værktøj til at komme hurtigere tilbage og til at gå til den her skade på den bedst mulige måde. I gamle dage, der arbejdede man ud fra det, der hed RICE-princippet, som var Rest, Ice, Compress og Elevate. I dag, der ved vi, at det at putte is på ting ikke nødvendigvis gør, at man kommer hurtigere tilbage til idrætten. Faktisk så kan is gøre, at man hæmmer helingen, og det kan faktisk gøre, at det tager længere tid at komme tilbage. Så det er vi gået væk fra. I stedet for, så er der kommet nye akronymer, som jeg tror, det hedder. Jeg vil gerne præsentere et, der hedder Peace and Love for dig. Så Peace and Love, det står for Protect, det første P, altså lad være med at gøre skaden værre. Så hvis vi er i gang med noget, som ødelægger vores krop, så stop med det og hold en pause, indtil det falder ned. Det næste bogstav, det er E. Det står for Elevation, så hæv det over hjertehøjde, hvis du vil hjælpe kroppen til at komme af med hævelsen. Hvis det er armene, så ser det måske lidt fjollet ud og rende rundt med armen op over hovedet, men læg den eller hæv den, hvis det er alvorligt, hvis den er hævet, sådan så det hjælper hævelsen med at komme væk. A'et, det står for Avoid Anti-Inflammatories. Og det gør det, fordi at hvis man tager smertestillende, som er antiinflammatoriske, så hæmmer det den inflammatoriske proces, sjovt nok. Og den inflammatoriske proces er vigtig, når vi skal hele kroppen. Så undgå at tage antiinflammatoriske piller eller smertestillende, når du er i en akut fase og har fået en skade, fordi det gør, at helingen bliver langsommere. C'et står for Compression, og det gør det, fordi at har man noget, som er hævet, så kan det være en hjælp at lægge noget på, som er stramt, for at hjælpe kroppen til at få hævelsen til at sætte sig, eller få hævelsen til at blive mindre. Så et eller andet stramt, lad os sige det håndledende, det kan nogle gange være en hjælp til at hjælpe kroppen til at få hævelsen væk. I'et står for Education, og med Education så mener vi, at det er vigtigt at lære noget omkring smerter. Det er vigtigt at lære noget omkring den skade, man har. Altså blive klogere på, hvad er det egentlig, der er sket, og hvor god er kroppen egentlig til at hele sig selv. Og hvad er det, der sker, når jeg har ondt? Hvorfor er det, jeg får ondt? Og sådan helt kort, så kan man sige, at kroppen er rigtig, rigtig god til at hele sig selv. Typisk så vil de fleste skader gå i sig selv, hvis man ellers bruger området. Langt hen ad vejen, så handler det om at genuddanne nervesystemet til at få en følelse af, at kroppen faktisk er stærk nok til, at vi kan bruge, lad os sige det håndledet eller skulderen. At vi ikke behøves at beskytte det og pakke det ind og undgå at bruge det. Så der ligger både sådan en forståelse for smerten i det her med education. Der ligger også det at rent faktisk at bruge det igen. Så lad os sige, at jeg har et håndled, som er irriteret eller blevet skadet. Så er det super vigtigt at bruge håndledet igen og uddanne nervesystemet i, hvordan var det nu, at det her det kunne bevæge sig, før det gjorde ondt. Og gå undersøgende og nysgerrigt til sine skader. Love står for load, eller L'et står for load. Og det betyder, at efter de første par dage, så er det super vigtigt at begynde at
belaste det område, som er skadet, så hurtigt som muligt. Det betyder ikke, at vi skal belaste det med fuld vægt. Så hvis du har fået en overbelastningsskade af at stå for meget på hænder, så det godt være, at vi ikke skal starte med at gå op og stå meget på hænder igen. Det kan være, at vi skal starte med at lave armstrækkere eller planke på gulvet, men belaste ledene så hurtigt som muligt, fordi så bygger vi styrke, vi bygger kompetence igen. O'et står for optimism, og det er fordi, det er super vigtigt at holde sig så optimistisk som muligt. Så jo mere lyst man kan se på tingene, jo mindre begrænset man kan være i ellers at leve sit liv, jo hurtigere går skader typisk i sig selv igen. Så det er vigtigt at have en tro på, og blive ved med at bevare en tro på, at det nok skal blive godt igen. V'et står for vascularization, og det betyder, at hvis man ikke kan lave noget, som er styrkekrævende, så er det super vigtigt at lave noget, hvor kredsløbet stadigvæk er i gang. Så i den periode, hvor vi ikke kan belaste området tungt, der er det vigtigt stadigvæk at holde os i gang, sådan så der bliver pumpet noget blod, der bliver pumpet nogle næringsstoffer rundt i kroppen, fordi det hjælper til at hele. E'et står for exercise. Det gør det, fordi at det er vigtigt at lave noget genoptræning. Det er vigtigt at arbejde hen imod, at vi får fuld funktion i området igen, hurtigst muligt. Så jo før vi kan gå i gang med genoptræning, jo bedre. Så modellen Peace and Love er sådan en fremgangsmåde og en filosofi i forhold til skader, som kan være gavnlig, hvis man får et eller andet. Det kan være en overbelastningsskade, eller det kan være en akut skade. Men det hjælper til, at du kommer hurtigere tilbage, hvis du kan arbejde efter den her protokol her. Jeg har skrevet den nedenunder, så du kan altid bare gå tilbage og lige hurtigt læse, hvis du skulle være så uheldig at få en skade. Jeg håber det ikke. Jeg håber, du går igennem det her forløb uden skader. Men der er i hvert fald et værktøj her.